materialet. Velkommen til CFU Maker, hvor vi i dag vil præsentere jer for Xtools P2 lasercutter. Jeg vil i dag gennemgå, hvordan vi starter op på et projekt. Og det første vi gør, når vi skal bruge lasercutteren, det er, at vi sørger for at tænde for udsugningen. Når udsugningen er tændt, så tænder vi for selve lasercutteren, og det kan man gøre herom på bagsiden. Men da vi dagligt alligevel skal tjekke, om nødstoppen virker, så bruger vi nødstoppen til at tænde og slukke med. Så nu tænder jeg maskinen, og så kan vi her se på selve displayet, at den er i gang med at initialisere. Den lyser her, så vi ved, at den er ved at gøre klar. Når den gør det, så får vi nu her en melding på temperaturen i den, samtidig med at vi lige ser, at den tjekker, at laserhovedet kan bevæge sig. Der er ikke låst ind til den, så jeg kan åbne herinde. Herinde har jeg lagt materialet klar, og jeg har en rød prik, der viser, at den kan finde materialet. Den røde prik bruger vi senere til at måle tykkelsen på. Så tjekker jeg, at der ikke ligger restmaterialer herinde, som kan give problemer. Og den er fint rengjort af den sidste bruger. Lukker vi ned igen her. Og så går vi over på skærmen. Og her har jeg noget, jeg gerne vil gravere. Jeg slutter lasercutteren til ved hjælp af USB-stikket. Og nu vil den så connecte ved, at jeg trykker her på Device og siger Connect. I forbindelse med, at den connecter, så tager den også et billede af, hvad der ligger inde i materialet. Det er altså den røde prik her. Så kan jeg se, hvordan er mit materiale placeret i forhold til det hele. Og det vil sige, at jeg har nu mulighed for enten at flytte på materialet eller flytte på min tegning, jeg vil have graveret. Så vil jeg gerne fortælle den, hvad for et materiale jeg har i. Og det er 3 mm basewood. Jeg confirmer. Og så justerer den indstillingerne ind til den basewood, jeg har. Nu er det sådan, at det her materiale her, jeg er ikke helt sikker på, at det kun er 3 mm. Så jeg kan gå herop og bede den om at måle tykkelsen. Og det var altså den røde prik, vi havde, hvor den lige måler ind. Og jeg kan faktisk se, at her at den er ikke 3 mm, den er faktisk 3,75 mm. Så har jeg gjort klar og kan sige, at nu går vi videre. Og her i Preview, der vil jeg så kunne se, hvordan er den laserskærer. Og den røde streg, jeg har her, den viser bevægelse uden laseren er tændt, og det sorte er der, hvor laseren er tændt. Jeg har bedt den om, at den skal gravere teksten, og at den efterfølgende skal skære cylinderen herud. Jeg kan lave en test. Jeg kan se, at det varer 22 sekunder. Og hvis jeg nu gerne vil have, at det skulle bevæge sig hurtigere i testen her, så kan jeg altså trykke herover og sige, gør det lige lidt hurtigere. Hvis jeg er tilfreds, så kan jeg trykke start. Men jeg kan også lige tjekke, at det nu er, at den graverer først og skærer til sidst, sådan så at vi har en fin gravering. Jeg var tilfreds, så jeg trykker start. Og i forbindelse med start, så er der herover nu kommet en helt blå cirkel omkring. Og stadigvæk temperaturen, den fortæller mig, at kablet stadigvæk sidder i. Men den er ikke låst endnu. Det sker der til gengæld nu, når jeg trykker her på kør. Så låste den, så jeg ikke kan åbne lågen. Og den går i gang med at gravere herover. Og når den er færdig med at gravere, så venter vi lige et øjeblik med at åbne, så den lige har fået suget røgen væk. Og når den lukker ned her, sådan her, så er vi klar til at kunne åbne og tjekke materialet. Så her har jeg
en brænding. Ja. Når jeg så er færdig med at lasergravere, så skal jeg rydde op. Og det vil sige, at jeg rydder op ind i laseren, sørger for, at der ikke ligger nogen rester nede i bunden. Det kan jeg blandt andet gøre ved at tage skuffen herud. Sikre mig, at der ikke ligger mere tilbage. Lige tømme den ud i skraldespanden. Sæt resten ind igen her. Og der skal jeg være sikker på, at den kører ind i rillen og skubbet helt ind. Jeg kan tørre støv af, hvis der ligger rester fra brændingen af. Og når jeg har gjort det, så lukker jeg ned igen og slukker på nødstoppen. Og så er vi færdige.